og velkommen. Hej alle sammen, og velkommen til den her nye video her på min kanal. I dag der skal vi starte en ny serie, der hedder Spillerne gennem årene. Og jeg ved godt, der er nogle andre YouTubere, der har lavet lidt det samme. Eller faktisk det samme. Men nu har jeg valgt Galatasaray som den første klub. Og så skal jeg tage spillerne, som der står der. Felipe Melo, Sneijder, Drogba, Muslera og Jonas. Så skal jeg se på deres kort fra 2012 til 2014. Og sige hvad der er sket og en anden masse andre ting. Men lad os komme i gang. Den første spiller, det er Felipe Melo, som har den spøjseste, den mærkeligste historie. Han starter i 2012 i Juventus, hvor der står at han kommer fra Italien. Han har ikke noget billede, og han spiller for Juventus. Og han spiller det er rigtigt, han spiller for Juventus, men han kommer ikke fra Italien. Og det har jeg oplevet på mange andre kort også, at der står at de kommer fra et andet land. Men så kommer vi til 2013, hvor at han faktisk fik en inform som målmand. Og det er fordi han reddet det der straffe for Galatasaray. Jeg ved ikke om jeg lægger linket ned. Jo, jeg kan faktisk godt lægge linket ned i beskrivelsen til det straffe, hvor han tager det. Ellers så viser jeg det her på skærmen lige om lidt. Men lad os komme videre til hans rigtige kort. Ud med det. Og så skubber vi lige det derover. Som I kan se, så fra 2012 til 13, der er ikke sket særlig meget igen. Han har fået et billede. De har skrevet, hvor han kommer fra rigtigt. Han er i overall rating, der er han steget med 1. Han er blevet nedgraderet med 1 i pace. Hans skud er blevet bedre. Hans skud er blevet lidt bedre. 4 bedre. Og hans spilninger er blevet 3 bedre. Hans dribleevner er blevet opgraderet med 1. Hans defending er blevet nedgraderet med 2. Og hans heading er blevet opgraderet med 5. Fra 2013 til 14, der er han blevet fået et nyt billede. Han er stadig CDM, og hans overall rating er steget med 1. Og ja, han er faktisk steget lidt. I pace der er han steget med 3. I skud er han steget med 2. I spilninger der er han ikke steget. Eller kommet ned. I driblinger der er han det samme. I defending der er han steget med 3. Og i heading der er han steget med 10. Så det er meget godt. I alt der er han en rigtig god spiller. Han er faktisk en af mine yndlingsspillere. Han spiller mega godt forsvarsspil. Han kan godt komme op i angrebet, men han spiller bare virkelig godt. Han er god til at være forsvar. Eller CDM, som man kalder det. Så har vi Sneijder, som har et ret godt kort i 2012. Det er faktisk rigtig godt endda. Det starter med at fra 2012-13 der er han nedgraderet i 2013 med 1 i pace. Hans skud er blevet nedgraderet med 3. Hans spilninger er lige meget, eller det er stadig det samme. Hans dribleevner er blevet steget med 1. Hans forsvar, eller hans defending, er steget med 3. Og hans, heading er steget med 2. Og som I kan se, så havde han et andet billede fra 2012-13, og han har også skiftet klub. Men i det her kort, der kan vi se, at han har spillet Holland altså i alle 3 år. Og det er rigtigt nok, han spiller for Holland. Hans overall er faktisk meget mærkeligt. Det starter med 88, og så falder han ned på 87, og så falder han ned på 84. Men i 2014, der er han blevet, fra 2013, der er 2013. Der er hans pace blevet nedgraderet med 6. Og hans shoot, eller hans skud, det er det samme. Hans spilninger, det er blevet nedgraderet med 1. Hans dribleevner er blevet nedgraderet med 2. Hans force defending er blevet nedgraderet med 5. Og hans heading er det samme. Så lad os komme videre til den næste spiller, som jeg faktisk har glemt med mere. Nå jo, det er Drogba. Drogba, han har faktisk sådan en meget sjov historie. Han har spillet i Chelsea. Som I kan se, i 2013 har han ikke noget kort, og det er fordi han spillede 1 år i Kina. Og det er en kinesisk klub, som ikke er med i FIFA. Og derfor har han selvfølgelig ikke noget Ultimate Team kort. Men lad os se, hvad der er sket fra 2012 til 2014. Hans overall har han faktisk blevet nedgraderet med 3. Selvom han er en ret god spiller.
Jeg ved ikke, jeg tror han er gammel, han er over 30, det ved jeg. Jeg ved ikke om han er 36 eller 35, et eller andet i hvert fald. Hans pace er blevet nedgraderet med 2 fra 12 til 14. Hans shoot er blevet nedgraderet med 3. Hans spilninger er blevet opgraderet med 1. Hans driblinger er blevet nedgraderet med 4. Nej, vent. Jo, 4. Hans defending, altså forsvar, er blevet nedgraderet med... Hvor bliver mange? 14, skulle jeg mene. Ja, 14. Og hans heading er blevet nedgraderet med 1. Drogba header faktisk rigtig godt. Han kan finde ud af at ramme bolden rigtig, rigtig godt med hovedet. Og som sagt, Drogba er en god spiller i FIFA. Man kan faktisk godt bruge ham til noget. Det er ikke sådan, at han bare står der og kejler op og bliver indgrebet. Men han er faktisk okay god. Jeg vil ikke sige, at han er den bedste, men han er god. Lad os komme videre til vores målemand, som er Muslera. Han har ikke noget 2012 kort, fordi han spillede for en eller anden klub, som ikke er med i FIFA i 2012. Men da han så skifter til Galatasaray, så får han endelig et kort. Og ja, det gør han i 2013, hvor der ikke er nogen fails. Men lad os lige se forskellen på det der 13 og 14. Hans overall er stadig ikke steget med noget. Hans dykredning, skulle jeg nok mene, det der er der sådan. Hans div, jeg skriver bare, eller jeg siger bare det. Hans DIV er blevet nedgraderet med 4. Nej, vent, ikke 4. Jo, 4. Og hans handlinger, eller hvad det der er, HAN, er blevet opgraderet med 1. Hans udspark, eller målmandspark, eller hvad man kalder det, er blevet opgraderet med... Hvad står der? Okay, nu bliver jeg lige forvirret. Han er blevet opgraderet med 7 i King, og i Reflexer, der er han blevet opgraderet med 2. Og i Speed, der er han blevet opgraderet med 10. Og i Position er han slet ikke blevet opgraderet. Muslera er faktisk en ret god målmand. Der er bare et problem med ham. Man kan ikke, der er ikke nogen sådan rigtig, udover Galatasaray-spillerne, der er linker op med ham, udover et ukrainsk hold. Hvis du vil lave sådan et, eller ikke ukrainsk, undskyld, uruguaysk hold, eller hvad man kalder det. Så derfor er det er meget sjældent, at folk bruger ham. Det er ikke så tit. Men lad os komme videre til vores sidste spiller, som er Burak Yilmaz. Han har heller ikke noget 2012 kort, desværre. Men ja, lad os se på hans overall. Har han mistet en. Han er ikke en rare spiller. Som sagt, hans overall rating har mistet en i 2014. Men ja, lad os se. Hans pace fra 2013 til 14 er steget med 3. Hans skud er steget med... nedgraderet med 1. Hans spilninger er... Okay, hans spilninger... Okay, nu bliver jeg lige forvirret igen. Hans spilninger er blevet nedgraderet med 5. Hans dribleevne er blevet nedgraderet med 4. Hans defending er blevet opgraderet med 3. Og han... Nej, ikke med 3, undskyld. 2. Og hans heading er blevet nedgraderet med 2. Altså i alt, der header han rigtig godt. Lidt ligesom Drogba. Han er måske ikke den bedste angriber man kan få, men han er fin til den pris han koster. Jeg ved ikke hvor mange koster, jeg tror det er 700-600 kroner, 600 coins. Så det, jeg vil sige at han er en fin angriber for de penge man kan få, eller de penge man giver til ham. Så, men ja, tak fordi I så med alle sammen. Og det her, det var mine spillerne igennem oven af Galatasaray-spillerne. Ikke lige dem alle sammen selvfølgelig, men dem som nok er mest vigtige. Det er ikke dem der er mest vigtige, men dem der nok er de store stjerner, hvis man kan kalde dem det i Galatasaray. Men tak fordi I så med alle sammen. Og skriv hvilken klub jeg skal tage næste gang. Eller skriv hvilken klub og spiller jeg skal tage næste klip. Men tak fordi I så med alle sammen. Og husk det aner jeg ikke. Like hvis I kunne lide videoen, og skriv support til mig, og subscribe hvis I vil se mere FIFA.